Hej, jeg hedder Mark Binland. Jeg er en af Teknologirådets nyeste projektledere. Jeg startede i januar 2021 og arbejder på The Human Brain Project, et stort EU-projekt om neurovidenskab. Her står Teknologirådet for at lave borgerinddragelse om etik. Jeg kommer fra en baggrund i politik. Jeg har arbejdet i Alternativet, og jeg er uddannet projektleder. Og som I måske kan fornemme, er det stadigvæk lockdown, og frisørerne har ikke åbnet